Hej derude, det er Andreas fra luxcap.dk. Der er nogle af jer, der har efterspurgt en hurtig gennemgang af luxcappen. Der er jo det her fine, praktiske lad, som kan tippe. Alle sider kan lukkes ned, så det er ret praktisk. Man kan også pille siderne af lynhurtigt. Hvis vi går over til kabinen, så er indstigningsmulighederne ret gode, og der er ret god plads i den. Døren den åbner helt op. Hvis vi går længere ind, så er der nogle opbevaringsskuffer. Der er vinduesvisker selvfølgelig, varmeblæser, bluetooth og det hele, ikke? Ligesom i alle de andre. Herunder sædet har vi opbevaringsrum til lader og hvad end det skulle være. Det er sådan set luxcappen. Den er stor og rummelig, og næsten alle kan være der. Jeg har ikke mødt nogen, der ikke kan være derinde endnu. Der er en sindssygt god LED-pakke på, så man kan se noget om natten. Og der er der oppe bagpå. Der er soltag heroppe. Så om sommeren, der er det perfekt. Der er også blæser derinde. Det var lige en hurtig gennemgang fra luxcap. Ha' det godt derude. Hej.